Undersøgelser har vist, at ca. 70% af alle diabetisk fodsår skyldes neuropati. Brugen af sko er en væsentlig årsag til udvikling af neuropati i fodsålen hos diabetikere. Årsagen ligger i den måde, vi optager sukker, i det vi enten kan optage sukker igennem bevægelse eller igennem insulin. Vi er skabt til at gå barefod på hårdt ujævnt underlag, hvor underlaget konstant vil tvinge fodsålen i bevægelse. Igennem denne bevægelse optager fodsålen en stor mængde sukker og giver stor styrke i fodsålen. I dag går vi med sko på helt plane flader, hvor fodsålen ligger klistret fast til skoens indre bund, næsten helt uden bevægelse. Fodsålens styrke bliver derved stærkt afhængig af insulin. Det er det, der giver de store problemer for diabetikere, og som er årsagen til den svage diabetiske fodsål. En kendt sag, at jo svagere fodsålen bliver, jo større er risikoen for komplikationer i form af neuropati, fodsår og amputationer. Det er her, den vandfyldte Medicovi-sål gør den store forskel. En kontrolleret bevægelse af vandet fremkalder en sund bevægelse af fodsålen hele dagen, som gør fodsålen stærk og således forebygger udviklingen af neuropati og fodsår. Patienter, der allerede lider af neuropati, med smerter og uro i fødder og ben, kolde fødder om natten, dårlig balance osv., vil meget hurtigt få en stor lindring og en meget bedre livskvalitet med Medicovi-sålerne. Og det gode er, at sålerne virker meget hurtigt, normalt inden for de første dage.